Mariana. Og fra Schweiz til Grækenland, hvor vi skal opleve en rutineret Grand Prix-veteran, der har repræsenteret Grækenland 2 gange tidligere. Vi så lige her Mariana Estratiu, og her er hun igen, i sin græske omgivelser. Men ellers var det i 1987, hun var sammen med sin daværende gruppe Bang og sang sangen Stop i Grand Prix, og igen i 89 som solist med sin egen sang Your Own Star. Nu er hun i hænderne på komponisten Costa Bigalis, der har skrevet flere Grand Prix-sange, og også sunget en selv i 94 med sin gruppe The Sea Lovers. Så det er et rigtig græsk Grand Prix-team. Det græske hold har også blevet filmet på Edvard Munch-museet, som vi er på nu, i selskab med Munchs mange berømte billeder. Grækenland har aldrig vundet Grand Prix, men har været med siden 1974. Men de ønsker hæftigt at vinde et Grand Prix og tilrettelægge et, sagde de på pressemødet for ikke så lang tid siden. Og vi skal have et held og lykke af chargé d'affaires, når vi er kommet ud af Munch-museet ved den græske ambassade her i Oslo. Καλή επιτυχία, Ελλάδα.